men det handler om Noahs ark. Her er Noah, han er 600 år gammel, og hans 3 sønner, Ham, Sem og Jafet. Og heroppe er Gud. Kom lige her, Noah, vi skal tale sammen. Ja, jeg kommer nu. Er der noget særligt, du vil? Ja, jeg synes, at menneskene på jorden er blevet så slemme. De skal alle sammen dø. Kun du, Noah, og din familie skal leve. Ja, men hvordan kan du lade det ske? Jeg vil lade det regne så meget, at alle drukner. Kun du, Noah, og din familie skal reddes. Jamen, hvordan skal vi reddes, når der er vand over det hele? Du skal bygge et skib, en ark, så stor, at din familie og et par af jordens dyr kan være der. Den skal I sejle i lige til jorden bliver tør igen. Ja, det må vi gøre. Mig og mine sønner vil straks gå i gang med skibet. Ham, Sem og Jafet begynder straks at hamre. Folk begynder at brække grine af dem. Rundkreds. Og nu I godt synge med. Noah er en gammel mand, der kunne mange ting. Noah er en gammel mand, der kunne mange ting. Han sejlede med dyr. Gloria, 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 han sejlede med dyr. Og Noah er en
Nu havde Noah talt med Gud og har besluttet at bygge arken på marken. Vi skal tale om, hvordan vi skal bygge arken. Ja, det vigtigste bliver solidt, altså vi må gøre det rigtigt. Der skal være rum til at sætte dyrene og både til at bruge nok til, eller bare alle jordens dyr kan være der. Ja, det bliver vi nødt til for får, eller for løver, det kan nok ikke gøre sig med forbe. Og vi skal have vinduer, så vi kan se, hvad vejret er. Ja, det vil være rart! Og tagene og ravnerne skal sættes med tjære, så vandet kan komme ind. Ja, vi må hellere komme i gang! Og så går I i gang med at banke. Okay. Ja, det tager lang tid at samle alle jordens dyr. Ikke også? En time i hvert fald. Ja, vist. Så vi håber lidt tid. Er I klar? To elefanter kom marcherende op ad Noahs ark i lynhøj. Synes at arken var så luner, at de byder op det næste byopdrag. To pampedøjer kom marcherende op ad Noahs ark i lynhøj. Synes at arken var så luner, at det byder op det næste dyreopdrag. To brune heste kom marcherende op ad Noahs ark i lynhøj. Synes at arken var så luner, at de byder op det næste dyreopdrag. To sorte katte kom marcherende op ad Noahs ark i lynhøj. Synes at arken var så luner, at de byder op det næste dyrepar. To edderkopper kom marcherende op ad Noahs ark i lynhøj. Synes at arken var så luner, at de byder op det næste dyrepar. To sommerfugle kom marcherende op ad Noahs ark i lynhøj. Synes at arken var så luner, at de byder op det næste dyrepar. To søde hunde kom marcherende op ad Noahs ark i lynhøj. Synes at arken var så luner, at de byder op det næste dyrepar. To frække mus kom marcherende op ad Noahs ark i lynhøj. Synes at arken var så luner, at de byder op det næste dyrepar. To grønne frøer kom marcherende op ad Noahs ark i lynhøj. Synes at arken var så luner, at de byder op det næste dyrepar. En ravn Og en due kom marcherende op ad Noahs ark i lynhøj. Synes at arken var så luner, og det var det sidste dyrepar. Nu er arken færdig og dyrene på plads. De 8 mennesker, der drillede noget før, vil også gøre det med.
Men nu har lukket armen. Og så var det for sent, og så kunne de lære. Nu sender Nordhavn ud. På det store hav. På det store hav flød armen rundt. Der var 8 mennesker og en masse dyr. Pludselig gav det et stort bump. De var stødt på noget. Det store skib kunne ikke sejle længere. Vandet begyndte at synke, og få bjerge begyndte at titte frem. Nu sender Nordhavn ud. Det er bare, der skal gøre det nu. Nu sender Nordhavn. Nu sender Nordhavn ud igen. Nu kan du godt lade alle gå ud af arken, Nora. Både din kone, dine børn og dyrene. Det er vi rigtig glade for. Når det regner i fremtiden, behøver I ikke være bange. Jeg vil sætte en regnbue på himlen, som et tegn på, at det aldrig mere vil regne så meget igen. Det er vi glade for. Se, der er den allerede. Og alle dyrene kommer ud. Se den smukke regnbue.
Børnehaveklassen og første klasse. Mine damer og herrer. Og I må også godt klappe af publikum, fordi I kom og gad at se på vores forestilling. Tak skal I have, fordi I gad at være her til. Og så ser det ud som om I får mad efter 40 dage på arbejde.